Og i dag stiller vi spørgsmålet, hvad nu hvis mindfulness og terapi kan komme til at gøre mere skade end gavn? Suleima, hvad er din erfaring med terapi? Jeg vidste, du ville komme med den der. Henrik, min traumescore er 9 ud af 10. Klinisk, det er ekstremt højt. Det er en score, man kan tage online og sådan noget, men man kan også få den taget hos en psykolog og sådan noget. Den er ekstremt høj. Og det betyder i virkeligheden, at alt det der, som de tidlige barndom, de ting, du har oplevet og gået igennem, mener man sætter varige spor. Og det giver en traumescore. Og den er altså 9 ud af 10. Og for mange, mange år siden, da jeg var en del af familieplejen i Haderslev Kommune, det er sådan en, det er sådan et program, man kommer ind i, når man som mig har været på børnehjem og familiepleje og institutioner. Hele den der del af Danmark, som rigtig mange ikke kender. Altså, hvad vil det egentlig sige at være en del af det offentlige som et såkaldt problembarn? Det har jeg levet, åndet og gennemlevet. Og det er en mørk side af Danmark. Det er heldigvis de færreste, der oplever det, men jeg har været igennem det. Og en af de ting, man faktisk bliver tvunget til, og det gør man også på nogle institutioner, så bliver man tvunget til terapi. Du skal, koste hvad det vil, deale med og pille i og forstå det, du har været igennem, og genleve din frygtelige barndom en gang til, eller mange gange. Og jeg vidste jo ikke dengang det, jeg ved nu. Men det morsomme er, Henrik, at jeg kan huske, at når den der psykolog, som kommunen havde sat på mig, kom, så lod jeg være med at åbne. Jeg boede på en institution, hvor det er også en lang historie, men hvor jeg kunne vælge ikke at lukke døren op, altså sådan, ikke? Jeg var de der 16-17 år. Og jeg lød simpelthen, som om jeg ikke var hjemme. Så den der psykolog kom altid helt forgæves. Og jeg har jo aldrig rigtig fået terapi. I virkeligheden er det noget af det, jeg sådan har gået skamme mig over. Skal jeg ikke snart have noget mere terapi og sådan noget? Jeg har selvfølgelig været i terapi hos dig, ganske kort, fordi jeg fik et angstanfald. Og det skulle vi deal med, fordi det var lidt upraktisk at få angst. Så det dealede jeg med hos dig. Så det var kortvarigt og succesfuldt. Men sådan den der at have en terapeut ugenligt eller månedligt, hvor man sidder og piller i og gennemlever, eller der hvor jeg jo bor i San Francisco og sådan ting, Californien, der er der jo mange, der tager sådan på ayahuasca, altså sådan, psychedelic ture og spiser svampe og dealer med deres fortid og dybe traumer, og det er der mange, der får rigtig meget ud af. Men der er noget, der tyder på, at det i virkeligheden er allerbedst slet ikke at deal med din fortid, og det synes jeg er mega sjovt. Anyways, det var en lang indledning til, hvordan jeg dealer med det, Henrik, men jeg håber, jeg svarede på dit spørgsmål. Det gjorde det absolut. Jeg kan jo stille det næste, altså netop det folkevidet, det vi kigger og troede, vil jo også så sige, at når du ikke har fået bearbejdet alt det der, så ligger det jo og ulmer og må poppe op hister her. Så du må jo på alle mulige måder rende rundt og fortrænge, og kan ikke være autentisk, og kan ikke være glad, og altså sådan må det jo være. Og det, jeg har kendt dig i 20 år, det ved jeg jo godt, det ikke er. Ja. Nej, jeg er meget glad. Jeg er meget tilfreds. Jeg er meget taknemmelig for alle de ting, jeg har været igennem. Jeg synes jo faktisk ikke min barndom eller ungdom, at det er synd for mig. Det synes jeg ikke. Jeg synes heller ikke, det er specielt uretfærdigt. Jeg har faktisk ikke rigtig nogen følelser i forhold til det. Og nu skal man ikke tro, at jeg ikke kan føle. Jeg er et meget, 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 meget stærkt følende menneske. Jeg er også halvaraber, så der er eddermame mange følelser. Så det er ikke sådan, at jeg ikke forholder mig til følelser. Men jeg vil bare sige, grundlæggende så tror jeg ikke, at min barndom har været farlig. Og det gør også, at den ikke har nogen magt over mig. Ligesom jeg heller ikke synes, at de fyringer, jeg har været igennem, eller aborter, jeg har haft, eller de overgreb. Altså jeg har været igennem rigtig mange ting. Jeg synes jo ikke, det er synd for mig selv. Jeg synes heller ikke, jeg har fortjent det.
Jeg føler egentlig ikke noget omkring det. Jeg forholder mig bare faktuelt til det, der er sket. Og så lever jeg bare med det. Og det tror jeg virkelig er en stærk overlevelsesmekanisme. Jeg sidder ikke og dvæler ved det. Selvfølgelig skriver jeg bøger og holder foredrag, men alle, der har hørt eller læst det, jeg har skrevet, vil kunne bekræfte, at det er ikke et offer, det er ikke en offerberetning, det er bare en beretning om, hvad jeg har været igennem. Giver det mening, Henrik? Det giver rigtig, rigtig meget mening. Det siger jeg jo som psykolog. Og i virkeligheden har du lige sagt, du undslap psykologen. Og det sidder jeg faktisk og tænker, det tror jeg var rigtig, rigtig godt. Fordi i dag ved vi en hel masse nyt om, hvordan man eksempelvis kan håndtere traumer. Vi ved også, at den her gammeldags terapiform, hvor man ligesom går tilbage til barndom eller traumer og graver sig ind i dem, og du skal genopleve det, og så skal vi på en eller anden måde ligesom få nervesystemet til at blive beroliget, og gennem alt det her arbejde skulle du så på en eller anden måde komme ud på den anden side. Det vi kan se, det gør mange gange mere skade end gavn. Det retraumatiserer simpelthen også mennesker. Det vi ved i dag, som jeg synes er helt fantastisk, det er, at hjernen hvor sindet er selvregulerende. Og det lyder som noget, en ny ovn, man køber, er. Men det egentlig betyder, det er, at ting går over af sig selv, hvis man ikke gør noget ved det. Små ting, tager jeg 100 kroner, så er jeg måske ærgerlig en halv time. Store ting, jamen det kan jo selvfølgelig tage år. Men hjernen sætter en slags kybernetisk kode på sådan en oplevelse. Og hvis ellers hjernen får fred, og vi ikke blander os, så sidder der en lille administrator inde i bunden af hjernen, der bearbejder de her ting, og på et tidspunkt, så er det præcis som du beskriver, at hjernen selvregulerer. Tingene er ikke glemte overhovedet, men sådan alt det følelsesmæssige og det tunge, bliver ligesom trukket ud af det. Men hvis vi så går i gang, hvis jeg nu fik krammet i dig, Suleima, at du tænkte, det var nødvendigt at tale med en psykolog, og jeg var gammeldags psykolog, og jeg tog dig tilbage til den tid, og vi talte om lydene og lugtene og følelserne og skræmtheden, og hvor bange du var. Ja, så retraumatiseres man, og så skal hjernen sådan set starte forfra på at bearbejde. Så nu mere vi roder og piller, ja, nu længere tid kan det blive holdt ved lige. I virkeligheden er metaforen tit et sår. Hvis det får fred og ro til at hele, det kan godt være, at det tager noget tid, og det er undervejs sviger og brænder. Ja, hvis du kan holde nallerne fra det, så klarer så at sige kroppen det selv, og det gør psyken også. Det er bare vigtigt her at sige, det for eksempel at fortrænge noget aktivt, er jo også at gøre noget. Så det er heller ikke meningen, det skal fortrænges, presses væk, vi må ikke tale om det, det er tabu. Nej, det skal sådan set bare have lov at være der. Men til gengæld skal vi heller ikke nødvendigvis bearbejde og forstå og gå tilbage i tid og tænke over tingene, og hvorfor skete det, kunne jeg have gjort noget andet. Nu mere vi gør det, nu værre bliver det. Så men Henrik, jeg tror sgu, det var godt for dig, at du kunne sidde ude stille. Ja, altså det tror jeg faktisk. Men Henrik, hvilke psykologer, det lyder sådan lidt sjovt det jeg spørger om, hvilke psykologer har været ude at sige, at terapi ikke er godt? Altså hvem er det, der er bannerfører for, at terapi faktisk kan gøre ting værre? Det er der jo efterhånden forsket en del i. Når man tager medicin, så ved vi jo godt, der er bivirkninger. Man har jo den der indlægsseddel, der er en alen lang, ikke? Så vi har også begyndt at kigge på, har terapier bivirkninger? Altså er det kun så godt, eller er der også bivirkninger ved noget? Og det viser sig altså, vi taler sådan omkring 20%, der får ret seriøse bivirkninger af den her gammeldags terapiform. Så er jeg jo nok en lille smule farvet ved det, at jeg arbejder metakognitivt, og det har vi jo selvfølgelig talt om.
hvor vi siger, at vi benytter os sådan set af den her med selvregulering. Og lærer folk ikke at gruble og bekymre sig, altså kras i såret, og så ser vi bare, Gud, traumer, angst, PTSD osv., det forsvinder, det selvregulerer og går over af sig selv. Og det er yderst skånsomt, netop fordi du skal ikke tilbage og genopleve tingene. Vi skal ikke flå dig igennem ting, der sætter dit nervesystem helt ud på spidsen. Og hvis man har været igennem sådan en gammeldags terapi, jeg har været meget lang gammeldags terapi, du er fuldstændig ødelagt, når du går derfra. Resten af dagen kan du godt, der kan du intet. Og du er også stadigvæk træt dagen efter. Men det har man set som sådan, der var en bog i 80'erne også, den nødvendige smerte. Du er ligesom nødt til at komme igennem det sammen med en terapeut. Og der ved vi i dag, nej, det er slet ikke nødvendigt. Der er meget, meget mere effektive og meget nemmere metoder, og det ser ud til at være bivirkningsfrit. Så hvorfor dog ikke vælge noget, der er meget, meget mere simpelt? Og det gælder for så vidt også noget så anerkendt som mindfulness. Det har det 40 år på bagen cirka, som sådan meget populært. Det viser sig altså, hvis du sidder i en klasse med 20 og bliver trænet i mindfulness, så vil 1 ud af de 20 udvikle angst eller depression. Altså det er jo ikke helt, det er jo dog alligevel en ret ubehagelig bivirkning. Nogle få, det var altså ikke så mange procent, men nogle få vil blive decideret psykotiske. Så det at pille ved sit indre og tillægge det meget stor betydning at rode og rage og regere og få, det er ikke uden konsekvenser. Men Henrik, der er jo den her gængs overbevisning, og jeg kan meget vel tage fejl. Men jeg er interesseret i, hvad du synes om det her. Og til dig, der lytter med her i, gør dit hoved et fedt sted at være. Jeg er også spændt på, hvad du selvfølgelig siger til det, Henrik siger her. Så endelig lad os vide, hvad du har af kommentar. Men Henrik, mange mænd har det jo dårligt. Ja, også kvinder for den sags skyld. Og vi skyder jo skylden på sociale medier. Det ved du godt. Du skal ikke have Instagram, du skal ikke have Facebook, du skal gå af alt det der, fordi alle andres succes får dig til at tænke over alt det, du ikke selv kan opnå, og alt muligt andet. Og jeg kan bare ikke lade mig tænke på, at der også er frygtelig mange, den primære dødsårsag blandt unge mennesker i USA i øjeblikket er faktisk selvmord. Det synes jeg er sindssygt. Vi er vant til, at de tal kommer ud fra Japan og sådan noget, men det er virkelig sindssygt i USA, ikke? Og jeg kommer bare til at tænke på, en af tingene, som man jo mener i Danmark, hvis jeg ikke tager fejl, noget kampagneværk, der kører i år, det er, at mænd skal tale om det. Vi skal tale om det. Vi skal tale om det. Der har været plakater, unge skal tale om, hvordan de har det. Jeg er lidt splittet her, ikke? Altså, skal vi tale om det, eller skal vi ikke tale om det? Og hvordan skal vi tale om, hvordan vi har det? Ja, og det er jo også, man skal lige balancere her. Jeg underviser i det her metakognitive halløj, og hvordan man kan bruge det i hverdagen, som ikke diagnostiseret. Altså, hvordan kan du og jeg og alle andre bruge de her værktøjer, som egentlig går ud på, at vi kan sagtens klare livet, vi skal gøre meget, meget mindre ved vores psykiske velbefindende. Vi skal ikke pille i det hele tiden. Og der var en, der stillede et spørgsmål faktisk, og siger, jamen, fordi jeg siger, vi kan jo gå hele tiden og tænke over, hvorfor vi har det så dårligt. Altså grave i det, tænke på vores barndom. Hvis vi graver rigtig meget, så får vi depression. Så siger man, vi kan jo også grave i det sammen med andre. Det kan være en terapeut, men det kan også være vores venner. Altså hver gang vi ser dem eller ringer til dem, så graver vi sammen og grubler over fortiden og analyserer, venner drejer sig. Så stiller hun dem det her spørgsmål. Jamen det gør jeg da meget, og er det ikke godt? Og hvad skulle man ellers? Altså, så siger han, det er jo rigtig, rigtig godt at have social støtte og have social kontakt. Måske du kunne tale med dine venner om en bog, jeg har læst, litteratur og gå ud og spise. Det var for hende sådan helt, gud ja, sagde hun så. Og hun var sådan, hun kom op i pausen og sagde, det tog lidt fusen på mig. Hun havde simpelthen kommet til at forstå det som, at social kontakt for hende, det var at tale om sine problemer. Og det gjorde hun hele tiden. Men der er jo meget andet, man kan gøre, fordi ja, social kontakt er super vigtig, og ja, vi mænd er ikke gode til at åbne. Og det betyder jo
ikke, at vi ikke skal snakke med nogen. Vi skal have venskaber, man må da godt, og det kan jo sagtens handle om, jeg synes det er tungt for tiden, ikke? Og så kan man jo have noget at snakke om det her, nå for fanden, ikke? Kan vi stå noget af det igennem sammen, eller kom med, vi går ud og går en tur i dag, ikke? Så kom ud af huset, ikke? Jeg kommer og henter dig. Og det er da noget af det vildeste, man kan gøre for et andet menneske. For eksempel, hvis man nu er depressiv, så har man svært ved at komme ud af huset. Det kan også være andre ting. Hvis der er en, der kommer forbi og gider hanke op i det og sige, kom så, nu går vi. Men det behøver ikke handle om, at på den tur, vi nu skal på, en god tur for eksempel, der skal vi gå og tale om, hvorfor du har det så skidt. Det er ikke tabu, det kan vi godt, men det behøver vi slet ikke. Faktisk kan vi gøre alt muligt andet, som måske vil hjælpe dig endnu bedre. Netop bare gå og tale om bladene, luften, maden, livet, eksistensen. Men igen, det er ikke tabu at tale om, hvordan vi går og har det. Men det er det her med at få kontakt og have noget stærkt, det er jo det mænd er så dårlige til. Jeg håber, at den nye generation er bedre. Jeg har en stor tillid til unge mennesker. Jeg synes, de er fantastiske. Og tak til deres forældre. De har gjort et godt stykke arbejde. Jeg håber, det bliver anderledes. Men vi mænd har forskrækkeligt få tætte kontakter. Og mange af os, og det viser forskning altså, når vi har det skidt, så isolerer vi os fra den halve ven, vi har. Og det bliver bare endnu værre. Så man må endelig ikke høre mig sige, det hører jeg heller ikke du sige, det ved jeg, Suleima, at man ikke skal tage kontakt, og man heller ikke kan tale om tingene. Man skal bare ikke tro, at det er kun at diskutere sin fortid og sine grublerier, det er der helbredelsen kommer. Det kan være en stor lettelse at kunne tale om det. Skam og sådan noget kan jo ikke tåle dagslys. Mm-hmm. Men så kan tingene nogle gange godt få lov at selvregulere. Hvis det, så det var et langt svar på det, du spurgte om, for det er super vigtigt, synes jeg. Det er så fint. Altså, jeg konkluderer, at du siger, at vi må gerne tale om det, men vi må også gerne vælge ikke at tale om det, og bare være i samvær med andre, fordi det kurerer grundlæggende den magt. Ja, det er præcis. Og jeg tænker, at vores lyttere har noget erfaring også med det, at hvis man møder et menneske, det kan være en af ens venner, som man ved går igennem noget rigtig svært. Det kan være, et af børnene er alvorligt syge, for eksempel. Det er da en kæmpe ulykke. Så mødes vi måske til noget kom sammen. Jeg har i hvert fald mere end en gang erfaret, at vennen, der har det her syge barn, har bare brug for at være blandt venner og tale om noget andet, for bare i nogle øjeblikke at få tankerne hen på noget andet end sygdom. Og der kan et lille klip på armen jo godt indikere, jeg tænker på dig, jeg er der. Og så kan vi godt være sammen om noget andet, fordi det faktisk er rigtig, rigtig sundt for psyken og hjernen, også at kunne være sammen om noget andet, end det, der bekymrer og tynger en. For noget tid siden, der skrev jeg på sociale medier, jeg tror det var LinkedIn, om et barn, der lå på en klinik og var blevet stærkt forbrændet, og virkelig var blevet meget, meget utiltrækkende at se på. Et lille barn. Og læger og alt muligt andet undgik ligesom at kigge på barnet eller tale om det. Og barnet var virkelig stærkt deprimeret over det. Og så kom der så sådan en hospitalsklovn ind, og prøvede at opmuntre det her barn med alle mulige tricks og sådan nogle ting, og det gik heller ikke rigtigt. Og så kom der et andet barn forbi og sagde, hey Grimme. Og så lyste det der barn bare helt vildt op, og så blev de bedste venner, og så happy ending, ikke? Og det synes jeg bare er mega sjovt. Jeg har en ven, som jeg har flere venner, som sidder i kørestol, fordi de blev kørt ned bagfra, eller har mistet benene i en eller anden. Altså jeg ved ikke, ja, sådan er det jo. Altså, og mange af dem er sådan Paralympic guldvinder og sådan noget, ikke? I triathlon og svømning og roning og alt muligt andet. Jeg kender en masse af sådan nogle. Og det er altid sådan lidt, skal man tale om det, ikke? Jeg har en ven, der er tidligere, som er gået fra at være præsidentkandidat til nu at ligge dødssyg med ALS, hvor han ikke kan bevæge andet end øjnene lige nu. Jeg har lige besøgt ham i Argentina. Og det er altid, det er ikke så rart, vel? Og det sjove er, at jeg har så også venner, jeg har især en ven, som deler de her venner med mig. Og han siger for eksempel til en af mine venner, der er kommet i kørestol, da han kom ind ad døren, så siger han så, ja, du behøver ikke at rejse dig for mig og sådan noget.
Du ved sådan noget der, ikke? Eller en, der ikke kan bevæge armene. Nå, ingen arm, ingen kage. Og vi tænker, det kan du ikke sige til vedkommende. Men de griner. Hele stemningen bliver løftet, og alle har det meget bedre. Så det der med at pifte ballonen nogle gange, altså... Ikke tabuer, men heller ikke nødvendigvis hele tiden skulle. Præcis. Du er stadigvæk et menneske, selvom du går og bøvler med noget. Mm-hmm. Og måske kan det menneske også have brug for at skinne lidt en gang imellem. Mm-hmm. I hvert fald, det vi kan se, altså så derfor kontakt, relationer, det er jo det vigtigste. Altså, ja, det er det bare. Alting starter der. Du siger det altid, og jeg synes, det er så vigtigt. Det er virkelig fedt, du holder fast i det der, Henrik. Forpligtende relationer, positive følelser, meningsfulde fællesskaber. Det er så vigtigt. Det er ligesom, hvis der er nogen, der er lige blevet skilt, eller har mistet en ægtefælle, eller forældrene er døde, eller et eller andet. Ikke? Du kan bare komme over med noget mad, og så spiser vi mad sammen. Jeg stiller resterne i køleskabet, så du giver dig et kys og går igen. Det er den vildeste måde at hele op på. Det er, hvis man har venner, der gør det. Men vi behøver ikke tale om det. Men hvis nu der var brug for, at vi talte om det. Fint. Det er fair nok. Men vi behøver ikke gå tingene igennem 10.000 gange for at få det bedre. Det er det, der er budskabet i dag. Ikke? Det er ikke fordi, det er tabu, man kan gøre det. Men vi forstyrrer sådan set psykens selvregulering. Nu har du voksne børn, Sulejma, ikke? Men da de var mindre. Næsten voksne, ja. Da de var mindre. Ja, hvad så? Hvad ved jeg? De er 5 år gamle, og hvis du stak med en is, ikke? Ja. De tager isen. Ja. Det er klart, det vækker kedattighed. Mm-hmm. Og det der hjernen sætter sådan en lille markør. Hvor længe skal det ligesom vare ved? Det kan være, at det er 5 minutter, og så går det lidt over. Mm-hmm. Der vil du jo ikke senere samme dag sige, nej, hvor var det ærgerligt, du tabte isen. Kan du huske, hvor ked af det du var? Lad os lige prøve at snakke lidt mere om det, ikke? Så vi jo snakke om næste gang, du får en is, at du ikke er sådan en, der taber isen, eller taber alt, hvad du holder af, og taber alt, hvad du kommer igennem i livet, ikke? Altså, det vil vi jo ikke gøre. Så krasser vi jo oplevelsen op igen, og barnet vil tydeligvis garanteret begynde at græde igen. Mm. Og så skal det selvregulere igen, ikke? Mm. Og så kan barnet måske begynde at gå og tænke på, er jeg sådan en, der vil miste de ting, jeg holder af? Er jeg sådan en, der ikke kan? Altså, nu kan vi sætte gang i en masse bekymringer og grublerier. Men hjernen selvregulerer. Også hvis ungerne slog knæet, ordentligt sov på knæet, ikke? Der vil du give dem et ordentligt kram, og måske sige, se, der er en fugl. Du vil flytte opmærksomheden hen et andet sted. Du ved godt, det gør ikke mindre ondt. Men så længe vi har opmærksomhed på noget andet, kan vi bedre håndtere det, der gør ondt. Mens det også går i sig selv. Det gælder også psykiske ting. Man kan godt, selvom man er ulykkelig, være en del af en vennegruppe, eller gå i biografen eller noget, og måske for et øjeblik få bragt sin opmærksomhed et andet sted hen. Og bare roligt, der er gang inde i hjernen med at selvregulere. Vi behøver ikke blande os. Og jeg synes jeg synes faktisk, det er vigtigt. Nu taler du om børn. Du kendte mig jo før jeg fik børn, og du har set mig som småbarnsmor, teenagemor, og nu unge voksne mor. Det er jo nogle spændende faser i øvrigt. Man behøver ikke at være mor eller far for at gå igennem de her faser. Der er børn i mange menneskers liv, uden det behøver at være dine egne børn. Så det er altid spændende at være en del af unge menneskers liv, og, fordi man ser, hvad de går igennem. Ikke? Man oplever det. Man ser det jo real time. Anyways, min pointe er, at jeg tror, det der er vigtigt at huske på, det er, at alle voksne traumatiserer andre mennesker hele tiden. I nogen grad. Vi kommer til at sige noget til nogen på et forkert tidspunkt, som ender med at blive den sætning, de går og siger til sig selv igen og igen og igen. Eller vi kommer til som forældre at sige noget, der er kvaret og uovervejet, eller sårende, og så skaber vi de her generationstraumer, som vi jo i virkeligheden ikke har lyst til. Jeg synes som mor, det her det er ikke carte blanche til, at du kan gøre lige, hvad du vil over for andre mennesker eller børn. Men vores børn er også meget robuste, og det synes jeg også er vigtigt budskab. Unge mennesker bliver kaldt sårbare, og de kan ikke klare livet, og de er deprimerede og sådan ting. Ja, det er overbevist om, de er. Det var jeg fandme også.
Jeg var dybt deprimeret. Det tror jeg virkelig, fra jeg var 7 år gammel til jeg var 16. Altså, men jeg boede i Jylland, så det havde bare ikke noget navn. Altså, jeg tror bare, alle var deprimeret. Men jeg tror, vi skal også huske på, at de kan så meget mere. Og derfor skal vi heller ikke gå og pakke dem ind. Vel, altså, så de skal have lov til, der var en, der sagde til mig for mange år siden, lad være med at sige til dine børn, at du er bekymret for dem. Jeg er bekymret for dig, har du det godt? Stop dig selv. Du stjæler deres fremtid ved at sige sådan noget pjat. Så nu er jeg begyndt at sige til mine børn, jeg er overhovedet ikke bekymret for dig. Du har styr på det der, og jeg ved, du træffer gode beslutninger, og du skal ud og eksperimentere, og det bliver mega sjovt og mega hårdt. Jeg har fuldt tiltro til dig. Og du kan bare se, hvordan de der børn, de bare ranker ryggen. Ja, jeg har styr på tingene, altså. Og nogle gange så falder jeg og slår mig og gør noget, der er dumt. Men så vi skal ikke gå og sige til hinanden, vi er bekymrede. Nogle gange så ringer folk og siger til mig, jeg er bekymret for dig. Jeg kan se, du rejser hele tiden. Du er aldrig hjemme. Er du okay? Så, hvorfor er du bekymret? Du skal da ikke være bekymret. Det er sådan andre folks... Forstår du, hvad jeg mener? Vi skal ikke sige sådan noget pjat til hinanden, altså. Nej, og det der, vi har i andre episoder kigget på det, der sådan er med til at give psykisk mistrivsel. Det er jo for eksempel, at man tror, man er sårbar, eller bilder sine børn det ind, eller fortæller dem, de er det. Og så sætter det i gang i bekymring, grublerier, konstant mærken efter, eller coping. Og det der med konstant at gå og mærke efter. Man finder altid noget, der ikke er i orden. Sådan er det at være menneske. Sådan er det. Altså, der er altid et eller andet. Hvis der ikke er smerte, 80% af voksne mennesker har oplevet signifikant smerte inden for den sidste 14 dage. Halvdelen som kronisk. Altså det gør ondt at leve. Det gør det også psykisk. Der er masser af ting, vi ikke trives ved. Vi er kede af det, vi har ondt i maven, vi er skrøbelige i dag, og man kan godt leve et liv. Også med alle de her følelser. Og hvis man hele tiden selv mærker efter, eller fortæller sine børn, de skal mærke efter, og det de så finder, hvis det giver anledning til bekymring, hvad man har ondt i maven, så kan det give anledning til bekymringer og forkerthed og en oplevelse af, at man er skrøbelig og så videre. Det er selvfølgelig en delikat balancegang. Det kan være, det er ondt i maven, fordi det bliver mobbet. Det skal vi da have stoppet. Men kan man godt for eksempel gå på arbejde, gå i skole, selvom man har ondt i maven? Ja, det kan man godt. Man kan godt være en del af et fællesskab. Selvom man ikke lige er i hopla, eller trives, eller har lidt angst. Men Henrik, jeg tror måske også, tiden går bare for os to, ikke? Men jeg tror også bare, at der er nogen, der tror, at et fravær af problemer og lidelse er et godt liv. Det er ikke et godt liv, at der er fravær af de ting. Altså for det første, så er det de færreste mennesker, der føler, at de har et fravær. Det er umuligt. Det ser måske sådan ud på overfladen, men alle mennesker har deres. Og man skal aldrig gå og ønske at bytte liv med nogle andre, fordi de slider garanteret med noget, du overhovedet ikke har lyst til at slide med. Selvom at de kan have bo i et pænere hus, eller være flottere, eller på ydersiden have råd til flere ting, eller være mere succesfulde, eller anyways, det skal man aldrig gå og ønske sig. Man skal deal med sit eget liv. Man skal blive på sin egen yogamåtte, så at sige. Så det er sådan lidt vigtigt, tror jeg, at vi anerkender, at det ikke er lykkeligt at have et fravær af problemer. Det, jeg synes, der gør et liv lykkeligt, det er viden om, at jeg har det, der skal til for at løse dem. Jeg kan, uden jeg behøver at studere, eller gøre noget særligt, eller have nogle særlige ceremonier hver dag, eller nogle rutiner, så er et menneske grundlæggende fuldstændig i stand til at klare sine problemer. Nogle gange er det store problemer, små problemer, eller kald dem projekter, hvis du vil, hvis det gør det lettere, at du har nogle projekter i gang i øjeblikket, der er uoverskuelige. Hvad end du siger til dig selv, men du kan sagtens klare dine problemer. Du kan sagtens overleve det. Sagtens. Det bliver folk virkelig provokeret af, når jeg siger det, Henrik. Det er et vigtigt budskab, for selvom det føles som om, det kan man overhovedet ikke, og jeg er nødt til at få det her til at gå væk, helt væk, før jeg kan leve igen, så viser det sig bare, at det er det modsatte. Og nu mere du engagerer dig i dit liv, nu hurtigere går tingene over. Eller nu mere bliver det, der ikke går over, til at leve med. Man kan godt have en sorg over noget. Der kan være, at man har mistet en, man elskede meget, meget højt på et tidspunkt, hvor det slet ikke burde have været. Det er jo frygteligt. Men den sorg kan ligesom gå hen og blive en lidelse, hvis man pakker den ind i 30 andre ting. Man skærer sig. Man tager ikke med til ting. Man dropper hobbyer. Man sidder kun og tænker. Og, man bliver bitter på verden. Man bliver vred og knæ. En sorg kan blive til lidelse. Det problem, der måske er reelt,
det kan blive meget, meget større, hvis ikke vi finder ud af, præcis som du siger, vi kan faktisk godt på en eller anden måde finde ud af at fungere i livet med det også. Ikke at det er nemt, det er det ikke. Og ved Gud, jeg troede engang på, at mit liv en dag skulle blive problemfrit og lykkeligt. Og jeg tænkte den dag, det bliver fedt. Jamen, selvom du får alt, hvad du drømmer om, alt, du får hele bingopladen, alt, så tror du, at nu, så får du altså bare nogle nye problemer, fordi livet har en eller anden bizarre måde at balancere sig ud på, at der skal være balance i tingene. Der er ikke noget, der altid er perfekt. Så jeg plejer at sige, pick your poison, altså hvilken gift vil du spise? Altså du kan ikke få alting. Der er altid noget, der er sådan, ikke? Men jeg tror også, vi nogle gange tager livet lidt for seriøst, Henrik. Altså vi er ikke åbne over for tanken om, at livet er en oplevelse. Det er, hvad end der sker for dig, så er det hverken godt eller skidt. Det er bare en oplevelse. Ikke? Deal med det. Ja. Yeah. Og den lille trøst, der kan ligge inde bagved, bare rolig, psyken skal nok regulere det. Præcis. Hvis du giver den fred til. Præcis, ja. Vi er ikke så skrøbelige, og vi behøver ikke rode og rage og reagere med alt det, vi ikke rigtig synes, der fungerer. Nej. Man kan i hvert fald prøve at sige, men nu prøver jeg at lade det være. Bare en periode og se, hvad der sker. Det vil være vores opfordring. Hvis det så går helt galt, kan man altid gå tilbage til den gamle model. Ja, den løber ingen vej. Det er også vigtigt for at sige, nu vil vi lige nævne mindfulness. Det er ikke fordi, vi har et horn i siden på det. Nej. Eller terapi, det kan da også være, altså gammeldags terapi, det kan da også sikkert være fint. Og på samme måde, altså et glas rødvin eller 2 i venskabelig sammenhæng, det er da super. Fedt. Men et glas rødvin eller 2 for at kunne få livet til at fungere, når man kommer hjem fra arbejde, for at få skulderen ned, det er ikke så godt. Altså, og så kan man jo selvfølgelig sige, sammenligner du rødvin og mindfulness? Ja, på den måde, at vi bruger det nogle gange, fordi vi tror, vi ikke selv kan klare livet. Jeg er nødt til at regulere det, jeg er nødt til at berolige mig, jeg er nødt til at få noget grimt til at gå væk. Og det styrker ikke troen på, at vi kan klare livet. Tværtimod, vi er nødt til at ty til enten syntetisk ro, eller trøsten med stimulanser og sådan noget. Og det fortæller også noget omkring, at vi er skrøbelige, og så kører den negative spiral. Så hvis det kunne være udgangsreplikken, ja, det tror jeg det er. At vi kan godt tåle livet, og psyken regulerer sig selv. Vi behøver ikke pille ved alting. Og Henrik, så må det være håbefuldt. Og Henrik, det her, alt det vi taler om her, det er jo en del af pedalteorien. Måske vi lige skal hurtigt recappe, hvad er pedalteorien, som jo er grundlæggende for vores bog, Gør dit hoved et fedt sted at være. Det er jo sådan helt overordnet. En måde, hvorpå, en ret simpel måde, hvorpå vi kan leve livet fuldt ud. Gør alle de ting, vi har lyst til. Det er jo meget forskelligt, hvad man har lyst til. Og vi kan gøre det uden at bruge tid og energi på at håndtere vores mentale trivsel. Det lyder helt vanvittigt, men der er evidens for det, vi siger. Og så skal vi selvfølgelig også kunne finde ro en gang imellem, og der arbejder vi ikke med syntetisk ro, men reelt ægte ro, som vi finder i hverdagen. Så og pedalerne bruger vi som sådan lidt symboler på nervesystem. Hvad får os op i fart, hvad får os ned i fart? Og hvis vi skal sige det pænt, så er der rigtig, rigtig mange mennesker, der bruger deres pedaler lidt skævt i deres liv, og oplever rigtig meget uro, og meget lidt mening og engagement, og kan ikke rigtig finde ro. Der viser vi en helt anden, ret simpel i virkeligheden, forskningsbaseret måde, hvor vi kan leve livet anderledes. Så det er vores pedalteori. Vi bruger dem simpelthen som symboler på, hvad man, nogle gange kan man trykke pedalen ned, nogle gange kan man løfte den igen. Og så har vi jo den lille hemmelighed med i bogen, at der også er et ekstra gear, en turbopedal, som med den allernyeste forskning viser, hvordan vi kan blive knivskarpe i hjernen hele dagen. Så fedt. Vi synes jo selv, det er vildt spændende, og jeg vil sige, man kan godt glæde sig. Ja, super. Fedt, Henrik. Tak fordi, at du fortæller mig, at jeg ikke behøver at bruge en masse tid på at sidde i terapi og grave og genleve min frygtelige barndom. Den er over, den kommer ikke igen, og derfor behøver jeg jo ikke at tænke mere over det. Henrik, tak for endnu en tankevækkende, provokerende samtale, som det jo altid er, når du og jeg sidder og nørder. Og til dig, der lytter med, så håber jeg, at du er blevet beriget med en masse nye tanker og idéer. Hvis du er blevet provokeret, så må du endelig række ud til os. Vi elsker at høre feedback. Og gerne del din egen historie.
som enten bekræfter, eller måske ovenikøbet afkræfter det, du er overbevist om, er den rette vej frem til et godt liv, hvor du kan gøre alle de ting, du drømmer om, så du ikke føler, at du brænder inde med dit potentiale. Det vil Henrik og jeg altid gerne høre mere om. Tak skal I have. Tak.